Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Her til prinsesse Benedictes anden fødselsdagsreception på Amalienborg Slot i Christian den 8.'s palæ lige her bag mig. Ja, der var det de gode venner og bekendte og familie, der var samlet for at ønske prinsessen tillykke. Og der kom rigtig mange gæster, og til allersidst, ja, der kom kronprinsparet. Så har der været en pause i dagens program for prinsesse Benedicte, der har haft hele tre receptioner, fødselsdagsreceptioner i anledning af hendes 70-års fødselsdag. Og lige nu, ja, der er der 127 mennesker fra 40 organisationer, som prinsesse Benedicte er protektor for, til reception herinde i Christian den 8.'s palæ. Og sammen med dem er altså også regentparret, der kom til allersidst for at ønske tillykke. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.